Tror du, Politikken og Berlingske udkommer i trykt form om 5 år? Nej, Hvorfor ikke? medierne de tager over. Det elektroniske medie de tager over. Det gør de sikkert ikke, men jeg synes, det er ærgerligt. Fordi jeg synes, at det læste er skønnere, end det, man får ind med øjnene. Hvorfor tror du ikke, de udkommer i trykt form? Jamen, det er jo nok, som min mand siger, at det bliver elektronisk, det hele, at man får medierne ind den vej. Det tvivler jeg stærkt på. Jeg kunne godt forestille mig, at det bliver ved med at komme i trykform, ja. Ja, det tror jeg, fordi der er alligevel mange sådan ældre mennesker, som godt kan lide at læse aviser sådan, i trykform. Ja, det tror jeg. Helt sikkert. Hvorfor? Jeg tror altid, der vil være brug for et medie, og der vil altid være sådan noget segment, der har lyst til at læse det, sådan mere dybdegående artikler, end bare dem, man finder på nettet. Ja, det tror jeg. Der er et eller andet specielt ved at sidde med en nyoptrykt avis, i stedet for at sidde for en computerskærm. Ja, det tror jeg, det gør. Hvorfor? Fordi vi er nogen, der godt kan lide at have papir mellem hænderne. Fordi der er noget med at sidde med sin avis om morgenen og med kaffen og alt muligt. Så det tror jeg, at... Det kan internettet ikke, eller? Nej, internettet er ikke det samme, hvis man skal åbne sin computer hver gang. Hvor får du selv dine nyheder? Gratisaviserne for det meste. Men også internet og tekst-tv. Hvor får du selv dine nyheder henne? Dem får jeg... jeg læser dem via mine forældre, fordi jeg er studerende, og så gennem avisen og internet. Tror du ikke, man kunne opelske en kultur for det trykte medie i stedet for? Det ville jeg ønske, man kunne. Men jeg ved ikke lige, hvordan man skulle gøre det. Det håber jeg meget, og jeg tror faktisk, at det sagtens kan lade sig gøre, hvis medierne ligesom tilpasser sig den nye virkelighed. Altså være mere konkret i at udvælge sin materiale, så man ligesom har en klar profil. Jeg tror, de er nødt til at gå mere over i en specialjournalistik, en mere dybgående journalistik som Weekendavisen og Information og Eksempler på.